se, ligesom at der er en parallelmål til tonikaen, sådan som det for eksempel er eksemplificeret i Canon Rock, ikke, med og jeg har hørt, det skete en gang, og det var vist nok en under aften. Der var en fyr, der skrev en sang, og den havde både gløden og kraften. Den sagde lu, lu la lu, lu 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 la lu, sha la la la, hey de gu, sha la la la, hey de gu. Og tonerne klinger i natten så smukt, sangen for vinger og skæbbe og frugt. Skibidibidibidai-du, du, skibidibidibidai-du, skibidibidibidai-du, du-dai, skibidibidibidai-du. Det er jo hele tiden fra en dur-akkord og så over til dens parallelmål. Når man så husker på, at alle dur-akkorder har en parallelmål, så kan man også godt se, at når man er i en given toneart, så ud over tonika-parallellen, så må der altså være en dominant parallel og en subdominant parallel. Og det er altså et vigtigt trick at få fat i, fordi at når de der tre grundakkorder er altså de der tre hovedfunktioner, når de er så vigtige og centrale, så er det fordi, at med de tre, der har man faktisk dækket hele skalaen ind. Vi tager her D med D, G, A, som kan være E7, ikke? Så tager vi en D-dur-skala. Jamen, tonen D, det siger næsten sig selv, den findes selvfølgelig i akkorden D. Den findes også i G. Kommer vi op til E. Den findes i A. Fis er i D. G, det siger næsten sig selv, den er i G. Derudover så kan den være i A, når det er en A7, fordi syvertonen, det er faktisk et G. Så kommer vi op til A. Ja, det er klart, den er i A-akkorden. Den er også i D-akkorden. H, den er i G-akkorden. Sis er i A-akkorden. Og endelig ryger vi så op til D igen. Det vil sige, at man har dækket hele skalaen ind med de tre greb. Men det er ikke altid, at lige det, den tonesammensætning, der er i en given melodi, at det er ligesom det optimale til at bruge de tre akkorder. Hvis man for eksempel har noget, der siger... Ja, hvad skal jeg sige... Sådan der, ja. Den første, den er klar nok til D. Der har man E, G, H. Skal man så sige et eller andet med... Lag en hurtig tur på A, og så til G, eller hvad pokker skal man gøre? Sagen er den, at de toner her, E, G, H, det er arpeggioen til en E-mol. Og en E-mol, det er parallelmollen til G. Også tage at spille Canon Rock i G, og så sige, og jeg har hørt, hvor jeg har hørt, det skete en gang, og det var vist nok hen under aften, der var en fyr, der skrev en sang, og den havde både gløden og kraften, den sagde lu, lu la lu, og så videre derudaf, ikke? Så, når man får sådan en tonesammensætning, der ligefrem er arpeggioen til en E-mol, så er det jo rimelig oplagt at så tage en E-mol. Og det lyder altså også bedre end alt muligt, man kan finde på med både at prøve med A og med G. Det lyder bedre. Så det er jo nok
det oplagte valg i den situation. Og hvis man kigger på sangen, så vil man opdage, at der er faktisk en del sange, hvor at man har brugt det trick at faktisk bruge en parallel, den parallelle mol-akkord i stedet for en given funktion. Altså for eksempel, når man spiller i D, at så bruge en E-mol i stedet for G. Det forekommer en del. Så sådan lyder det, og det kan man møde i mange sange. Lige nu kan jeg bare ikke komme i tanke om nogen. Jeg har en rocketand. Den rocker, når jeg drikker. Min tand, den kan lide saftevand. Så jeg siger skål og hækker. Det er i hvert fald et eksempel. Rockin' rollin' roll. I think they are pleased in the capital style. They love the hair, your head is mine. The dust is fluid as it come from the Emerald Isle. It must be true to your lovely eye. No one will love you better than I. Hey, dum da ba dee bee dee bee dum. Man kan også i nogle tilfælde komme ud for, at man har brugt begge to. Så man altså laver en fireakkorder struktur, så man altså siger for eksempel D, E-mol, G og A7. For eksempel I feel it in my fingers, I feel it in my toes, that love is all around me, I feel it is getting cold. Det er et eksempel, Her er valen valbog. Her er valen valbog. Stoppet ud med vat. Og avispapir og sprit. Den blev født i virknings. En kold decembernat. Der har man brugt dem begge to. Det er rigtig, rigtig almindeligt, at der kommer en af de tre paralleller efter tonikanen. Altså hvis man har en fireakkorders struktur i stedet for en treakkorders, så vil det typisk være, at efter tonikanen, så kommer en af de tre paralleller. Den mest, allermest hyppigste og typiske, det er den, vi kender fra kanon rock, hvor man går til tonikaparallellen, ikke? Men nu fik vi her nogle eksempler med en subdominant parallel, og der er altså også eksempler, hvor man så bruger dominant parallellen. Det forekommer så også. Det ville lyde sådan her, så skulle man over i en fismål. Nej, så skal vi lige selvfølgelig have givet mere. Du har sikkert hørt numre, hvor det forekommer. Jeg ville blive meget overrasket, hvis du aldrig havde hørt et numre, hvor det forekommer. Men som sagt, nu taler vi om subdominant parallellen, som er sådan en, som altså kan være en del af en fireakkorders struktur, eller det kan være en erstatning for subdominanten, som man simpelthen bruger i mål i stedet for G. Thank you.
den bliver sådan lidt mere stemningsfuld af, at der kommer det der mol-akkord ind. Og som sagt, det er så selvfølgelig også, hvad det er for en melodi, og hvordan tonerne lige passer. Som sagt, altså strengt taget kan man sige, man har jo dækket skalaen ind med de tre. Men igen, det er så også lige, hvad det er for nogle tonesammensætninger, der er i melodien. Og nu havde vi det eksempel her, konstrueret eksempel ganske vist, men altså stadigvæk, hvor at... Altså, hvor den simpelthen tager den der arpeggio, og så er det klart, altså, det råber jo på, at det skal være den akkord, så det giver næsten sig selv. Ja. Så, soren er det. Så nogle gange, så i stedet for en subdominant, så kan det altså være rigtig godt at bruge en subdominant parallel. Og som sagt, i nogle fire strukturer, der fungerer det godt at bruge dem begge to. Så altså, det er ikke andet end det. Så det var bare lige et lille indspark om subdominant parallel. Så soren er det. Nå ja, og så er der selvfølgelig lige, hvordan man tager det greb. Det er faktisk et meget enkelt greb at tage. Du skal bare have dækket 4. og 5. streng på andet bånd. Det er det hele. Så det er et meget enkelt greb. Hvilke fingre du skal bruge til det, det greb bliver altså taget på mange forskellige måder af forskellige guitarister. Jeg tror nok, at det mest rigtige og korrekte, tror jeg nok, er, at du bruger første fingeren på 5. strengen og anden fingeren på 4. strengen. Tror jeg nok. Men meget ofte vil man se, at folk gør det, at de bruger anden fingeren på 5. strengen og tredje fingeren på 4. strengen. Fordi altså har man et greb, der minder meget om en E-dur, og man har sådan første fingeren ledig til, at man kan lave det om til en E-dur, hvis man skal bruge det. Hvis den nu skal gå over fra dur til mol, eller ja, ikke? Eller omvendt fra mol til dur. Så det bruges også en del. En sidste variant, det er, hvis du nu går tilbage til den, hvor du brugte første og anden fingeren, så bytter om på dem. Så du altså bruger anden fingeren på 5. strengen og første fingeren på 4. strengen. Det er sådan et lille trick, hvis du skal skifte til A7 bagefter, fordi så din første finger, den kan du bare lade blive, hvor den er. Så er det kun en finger, du skal flytte. Du skal flytte anden fingeren, som du altså så skal flytte fra 5. strengen til anden strengen. Men det hele foregår jo i andet bånd, så det er en meget lille drej. Det er sådan bare lige at dreje hånden. Ikke? At så meget let kommer du fra det ene greb til det andet. Så det er sådan lidt trick der, men prøv at eksperimentere lidt med det, fordi der vil jeg ikke være så streng og regelbundet med det. Som sagt, jeg er ikke engang 100% sikker på, hvad reglen egentlig er, så der vil jeg sige, eksperimenter med det og se, hvordan du synes, det er rarest at tage, men tænk også i det sammenhæng, du skal bruge det i, at det kan være smart at tage det, ligesom du tager E-duren, hvis du skal skifte noget med dur og mol. Det kan være smart at tage det på den her måde med, hvor førstefingeren ligger på 4. streng, hvis du skal have A7 lige bagefter. Så du bare lige skal lave den lille drejning med hånden, så du får anden fingeren der fra 5. til anden strengen, ikke? Så prøv at eksperimentere og lege lidt med det. Men altså, det er sådan, man tager det. Og man kan også sige, hvis du har haft G lige før, så er det altså smart. Sådan faktisk smart, det er den der med at have første fingeren på 5. bånd. Hvorfor det? For så kan den blive liggende. Så skal du igen bare lave sådan en lille drejning, ikke? Hvor altså, du skal lige... Altså, tredje finger skal du jo bare give slip med. Altså, det er jo ret let at bare give slip. Hvor altså, er det faktisk bare den dreng, hvor anden fingeren skal fra 6. streng til 4. streng, ikke? Og første fingeren bare bliver liggende der på 5. strengen. Altså, hvis du skulle lave en masse skift mellem G og E-mål, så ville det jo være den oplagte at bruge. Så
prøv at tage, altså prøv at lege med at tage den på de forskellige måder, og tænk i, jamen, hvad skal du bruge den til? Hvad skal der komme før? Hvad skal der komme efter? Og hvad er så mest hensigtsmæssigt at gøre i forhold til det? Så det skulle jo altså lige med, hvordan man lige tager det her greb. Det er jo ikke nok at høre om, hvad det kan bruges til, men man er også nødt til at kunne tage det. Og det har vi så snakket lidt om her. Så soren er det.